Hi.
Hi. Hi, good family. Aquí a Mireille. Hi. Good morning again. Hi. Hvordan kan du? Sådan, ja. Ja, men de æble, den skal de ikke spise, den. Det er godt lige. Ja, hala. Hala. Små bidder. Ikke ligesom hesten, de sværnerne bare. Se der, er det en kæde, James? Mm. En kæde. Ja. Det smager godt. Mm-hmm.